Salam alaikum. Hej og velkommen. Lad os læse videre. Vi er kommet til Surat al-Ma'un. Og på dansk betyder det bistand. Bistandskapitel. Og jeg læser fra begyndelsen. Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs den nøjes, den barmhjertiges navn. Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din. Har du ikke set den, der kalder dommen for en løgn? فذلك الذي يدعو اليتيم. Det er den, der støder den forældreløse bort. ولا يحض على طعام المسكين. Og som ikke opfordrer til bespisning af de fattige. فويل للمصلين. Ved derfor over dem, der beder. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Og som ikke er opmærksomme i deres bøn. الذين هم يراؤون. De som ønsker at ses af mennesker. وَيَمْنَعُونَ الْمَعُونَ og forhindre andre i at låne deres brugsting. Det var også sådan en lille fin kapitel. Det var så bistandskapitlen. Tak fordi I stadig kigger med, og på gensyn.